Danske sygehuse er ikke gode nok til at få penge igen for behandling af syge udlændinge, skriver Berlingske. Alene Region Hovedstaden havde sidste år udgifter på 130 millioner kroner til behandling af udlændinge, og de vurderer, at de burde kunne få refunderet 30% fra patienternes hjemlande. Men det sker ganske enkelt ikke. Vi skal simpelthen have nogle systemer, der ved modtagelsen af patienter sikrer det her. I Region Sjælland har de nu oprettet et sekretariat, som skal stå for at kradse pengene ind igen. Vi gør i hvert fald en kæmpe indsats for at få det ind, vi kan på nogen måde få ind. Og sidste år i 2016, der var det 4,5 millioner. Og jeg forventer i 2017, det tal bliver højere.